denne dokumentar vil vi komme helt tæt på brobyggerne og prøve at lære om disse fremmede skabninger. Brobyggerne er skadedyr og gør arbejdet besværligt for de lokale indbyggere. Her ses, hvordan den lokale arbejder bliver forhindret i at transportere sine goder. Her ser vi en typisk stamme af brobyggere. Brobyggerne er sociale dyr, der altid går i flok. Brobyggerne er nomader. De vandrer fra gymnasium til gymnasium. Vi kan se, hvordan alfahan Bo leder resten af kuldet. De er blevet udtrykket ved vores tilstedeværelse. Vi er nødt til at fortsætte til en anden stamme. Vi har fundet en anden stamme i samme reservat. Vi prøver at komme tættere på. Jeg bevæger mig nu tættere på brobyggerne. De har tilsyneladende ikke set mig nu. De er nu blevet vant til vores tilstedeværelse. Vores reporter Mikkel prøver at kommunikere med alfahannen Larry. Han tager imod ham som en af sine egne. Og han vil nu lede os til deres hule. Er det sådan en eller anden form for pangesritual, det her? Magadudi, magadudi, magadow. Da